Velkommen til anden søndag i advent. I dag, der tager vi hen og besøger Alfred. Og Alfred, han kan godt lide cigaretter. Så kan han godt lide 47, det er en slags guldøl. Og bananer. Som det første, en strik. Ungen går for lidt med strik nu til dags, og det er en skandale. Hvis du ikke vil blive syg, så er det bare om at finde strikken frem. Yes, overtræksbukser. Der har vi sådan en lang sag her, så den går godt ned over numsen, ikke? Den må nemlig bare ikke blive kold. Et godt strikket sjal. Og luffer. Og støvlerne står derude. Vi er snart ved Alfred. Husket det, hvor øloplukkeren blev af. Nå, ja, du får den nu. Så. Så får du den. Skål, Alfred. Anden søndag i advent. Glædelig søndag i advent.